For at fortælle historien om Klarlund, skal vi tilbage til 1947. Danskerne var så småt begyndt at vende tilbage til en normal hverdag efter 2. verdenskrig. Men folk var stadig forsigtige med at bruge penge på andet end den daglige husholdning. Den unge urmager Poul Klarlund havde en fast tro på fremtiden. Han var besluttet på at etablere en butik, hvor kunderne skulle have mindeværdige oplevelser. Derfor åbnede han i 1947 sin egen juveler- og urmagerbutik på Vesterbro i København. Det var hans rejse til Amerika at komme til København. Han startede op ved Hovedbanegården i nogle gamle barakker, som rent faktisk ikke var noget særligt luksuriøst område på det tidspunkt i København. Og der etablerede han sin lille forretning, men i kraft af hans unikke tilgang til måden at drive sin butik på, så formodede han rent faktisk at tage den her forretning her og løfte den op til en international butik. Det var ikke nemt at drive forretning med ure og smykker på Vesterbro i årene efter krigen. Både fordi der lå andre lignende forretninger i nærheden, men også fordi luksusvarer stadig var noget, kun de færreste havde råd til. Det bremsede dog ikke Poul Klarlund, som var overbevist om, at salg af ure og smykker skulle være hans levevej. Selvom han havde en baggrund som urmager, var det passionen for smykker, der dominerede de første år, og netop smykkerne, der skabte omsætning i forretningen. Det er lige efter 2. verdenskrig. Vi taler om 1947. Det er en periode, hvor der stadig er rationeringsmærker. Det er en periode, hvor at udenlandske varer er behæftet med høje toldafgifter, simpelthen for at beskytte den danske handelsbalance. Og det gør, at import af så dyre schweiziske urmærker på det tidspunkt slet ikke er rentabel. Så vil man være fuldstændig ude af trit med det marked i almindelighed. Så det, Poul Klarlund han gør, det er, selvom han er uddannet urmager, det er, at han tager fat i den del af sin interesse, som beskæftiger sig med smykker. Og han gør Klarlund til en butik, hvor man får et stort udvalg af klassiske smykker, men derudover også gør han til forretning, hvor man kan få lavet specialordre. Gennem rejser og besøg på messer i både Schweiz og Tyskland, fik Poul Klarlund inspiration og nye varer med hjem, som han tilpassede det danske marked. På den måde opnåede butikken en førende position, og blev det foretrukne sted at handle unikke smykker, fordi man her kunne få det exceptionelle. Og på det tidspunkt skal man tænke på, at det var en ganske anden situation, hvor at hvis en kvinde eksempelvis skulle noget fint og havde fået syet en fantastisk kjole eller robe til lejligheden, så var det slet ikke ualmindeligt, at hun også fik kreeret et fantastisk smykke, der passede til kjolen og ikke omvendt. Med årene udviklede Vesterbrogade og området omkring Hovedbanegården sig til en aktiv handelsgade med en atmosfære som en rigtig metropol. De træpperakker, som butikken startede i, blev revet ned, og Klarlund flytter ind i moderne bygninger på hjørnet af Vesterbrogade og Vesterfejmarksgade, lige over for Hovedbanegården. Hovedbanegården var på daværende tidspunkt det sted, hvor man kom ind med toget. Det var datidens form for massetransport. Man havde jo ikke flyrejse på det tidspunkt, det omfang, som vi kender det i dag. Men man havde togrejsende, og de kommer ind der, og hvad er det første, de møder, når de træder ud af Hovedbanegården og ser den store grav? På den anden side, der ser de Frihedsstøtten, og hvad ser de just på den anden side af Frihedsstøtten? Der ser de på Klarlund juveler. I 1950'erne kom der for alvor gang i salget, og Poul Klarlund blev overbevist om, at han havde startet en forretning, som var værd at satse på. Det gik så godt, at han efter mange overvejelser i 1969 besluttede sig for at åbne endnu en butik, midt i hjertet af København. Gennem de næste mange år udviklede Klarlund sig til at være en smykke- og urmagervirksomhed, kendt for internationale mærker og eksklusivt håndværk i alle prisklasser. Virksomheden i dag, vil jeg sige, er kun hvor den er i dag, fordi vi står på, kan man sige, skuldrene af rigtig godt forarbejde, der er lagt af dem, der er gået for os de sidste mere end 65 år. Klarlund er en virksomhed, som kun kunne have den position i dag, hvis dem, der havde været før os, havde løftet fakten, så vi kunne få lov at bære den videre. Og jeg vil sige, det er det, der er virksomhedens største forpligtelse og største ansvar. Det er også den største byrde, fordi Klarlund er en virksomhed, hvor navnet forpligter. Der er store forventninger til Klarlund fra folk, der besøger os. Os, der er i huset i dag, vi har også store forventninger til den måde, vi arbejder, og den måde, vi lægger bolden videre til dem, der kommer efter os. Det er ikke noget, som blot er her og nu. Det er noget, som er lidt større, fordi vi bærer på en historie, og den historie er vi forpligtet til at holde i live, og det gør vi kun ved hver dag at tage forsigtige, bevidste skridt, der forbedrer den situation, vi er i, uden at sætte, kan man sige, det gode navn og rygte overstyr.